Så det interessante kan være, om det i fremtiden nu kommer til at handle om klima versus folks private økonomi. Ja, I 2019 der har vi haft et EP-valg, som var et klimavalg. Og vi har derfor også over de sidste par år set, at der kom virkelig mange forskellige forslag for at løse klimakrisen. Vi har set en meget ambitiøs øh, politik, og vi har også set, at Europaparlamentet var rigtig rigtig aktiv i det område. Øhm, dog har vi også set nu over de sidste par måneder, at der rejser sig altså nogle modstand. Der er nogle grupper, der er ikke så glade for Europas øh, ambitiøse klimapolitik. Vi har set protester fra landmændene for eksempel, og vi har også set, at politik, øh, politikere de begynder at reagere på den protest og ønsker, at EU vil være mindre ambitiøs på klimaområdet. Så det vil være meget spændende, at nu også at observere, hvordan kandidater og politikere prøver at navigere i den der konflikt, der er ved at opstå.